Det her det er hjemmesiden indtil videre. Vi har noget kode her, som vi har ændret på rigtig mange gange. Og jeg startede ligesom ud med bare at lave hjemmesiden, så lavede jeg den her top bare heroppe, navigation noget. Og så lavede jeg de her 4 bokse her nedenunder, men jeg endte med at sætte det hele ind i en header for sig selv, så man kunne ikke rigtig sætte nogen baggrund uden at før det gik helt galt. Så der skulle jeg så ændre på alt koden igen, for sådan en tredje gang, for det er stadigvæk et nyt programmeringssprog til mig. Men efter det, så fandt jeg ligesom ud af, hvordan man kunne gøre det. Så jeg delte det ligesom bare op i div-boxes, for at gøre det lidt lettere for at se det, så det var sådan et yes, headeren, bare sådan, okay, det er hvad jeg har gjort der. Ja, jeg satte bare style ind der også i stedet for. Yes, det er de forskellige muligheder, vi har. Og her er de forskellige kasser, som jeg sådan har sat op, og så er jeg delt ind. Og man kan trykke på dem alle, for at man kommer ind, så man har mulighed for at trykke på dem alle. Problemet med forsiden lige nu, eller vores primære problem, det er, at jeg gerne vil have baggrund heroppe. Og den her hvide streg heroppe, jeg ved ikke lige, hvordan den er kommet. Men der står herinde, at den hedder overtegn hashtag 8203. Og hvis man sletter den, jamen, så forsvinder den bare. Og der er ikke noget inde i koden, der hedder det. Yes, men så for den her, der kan vi så, nu har jeg ikke lige fået dem her til at blive fikset endnu, så jeg trykker på den der, så gør den ikke rigtig noget. Men hvis vi nu bare går ind på indskoling, man kan klikke sådan på billedet, man kan klikke hernede, sådan, hvor der egentlig kommer noget tekst og et ordentligt billede, så kan man også bare trykke på knappen. Godt, så kommer man ind. Det er egentlig også bare placeholders. Jeg ved ikke, hvad der er sket heroppe, siden jeg har copy-pastet koden, altså. Men den ser lidt forkert ud, ja. Men ja, så indtil videre, så er det bare sådan, vi har tænkt os, okay, der skal stå noget indskoling her, bare lige placeholder, så kan det være noget tekst her, sammen med, så her er der en aktivitet, så står der lidt om aktiviteten, næste aktivitet, så står der lidt noget om den, og så videre, så videre, så videre, så videre. Og det er sådan, det er lige nu, men lige nu der er det sådan, primært den her topbar heroppe, navigationsbar, som vi ikke er så glade for. Og så mangler vi måske også lige et menu-ikon herover. Bare lige for at gøre det lidt lettere. Designmæssigt havde vi rigtig mange overvejelser omkring farvevalg, men også opstilling af vores målgrupper, så det ville være mere overskueligt at forstå og have en stor relevans til hinanden. Vi brugte for eksempel loven som Hicks lov, som gør valgmulighederne simplere, for ikke at gøre det uoverskueligt for brugeren. Vi brugte også Jacobs lov, der gjorde, at det hele ville lige noget, man kunne genkende, og derfor nemmere at navigere sig rundt i. Det kan vi se på for eksempel som se mere, og generelt også at have sine overordnede informationer øverst i en søgelinje. Vi brugte også law of promixity. Genstande, der sidder tæt på hinanden, har en større relevans. Det betyder, at for eksempel, at vi har booking af tid, og så billede af et skema, som kommer til at være der, og så se mere. Det kommer til at være i en boks sammen, derfor er det relevans. Så har vi Millers lov, som gør, at alt skal sorteres. Gerne omkring de her 7 portioner. Også gerne mindre, men for at man ikke overvælder med at have for mange valgmuligheder. Så for eksempel, vi har delt vores målgrupper op i 4, i stedet for at placere alle vores muligheder inden under hver målgruppe sammen. Så har vi så Okermans Razor, hvor man fjerner så meget som overhovedet muligt, uden at det har en negativ effekt på funktionen, hvilket igen er at gøre det simpelt. Vi har for eksempel også brugt Fields lov, som gør, at alle målene, man ønsker at have highlightet, er meget tydelige og klare, så folk ved, hvad de skal trykke. For eksempel under se mere, ved man, hvor man skal trykke. Og man ved også overordnet, fordi at vores søgeboks heroppe er highlightet. Så du ved, at den er forskellig fra alt andet. Yes.